Dette er en kort præsentation af de tre porteføljeselskaber i ECT's første fond. Real Fiction, Mindstorm og Caramba Imaging. Selskaberne er udvalgt fra et årligt dealflow på næsten 200 selskaber og udmærker sig alle ved at være uslæbende diamanter, der har haft brug for hjælp. Dette har medført, at vi har erhvervet store ejerandele af virksomhederne til en ganske attraktiv værdisætning i forhold til potentialet. Real Fiction er baseret på vores kontor i København og udvikler og producerer holografiske displays til luksusbrands. Produkterne bliver brugt i retail og til events og har det ene og vigtige formål at skabe opmærksomhed. Displayet integrerer et fysisk produkt med en 3D-animation, så det ser levende ud. ECT investerede i Real Fiction i slutningen af 2008. Selskabet har siden fået eksklusive kunder som Tag Heuer, BMW, Breitling og mange andre globale brands. Real Fiction har på den måde opbygget en profitabel 2-cifret millionomsætning på kort tid gennem partnere verden over og ser ud til at fortsætte væksten med en række nye interaktive produkter. Vi ser særligt de store fladskærmsproducenter som Samsung, LG og Sony som relevante exit-partnere, da de går imod at lave flere 3D-løsninger. En exit er sandsynlig om cirka 2 år. Mindstorm er baseret i London og er førende inden for interaktive overflader. Produkterne fungerer som en iPad i overstørrelse og er baseret på en egenudviklet teknologi, som muliggør, at løsninger fleksibelt kan bygges ind i stort set alle miljøer. ECT investerede i Mindstorm i begyndelsen af 2009. Mindstorm har siden fået en række meget stærke kunder inden for hospitality og retail. Herunder flere verdens førende casinoer, resorts, hoteller, barer, restauranter med videre. Mindstorm er kåret af Gartner Group som cool venter, og vi forventer en kraftig vækst for virksomheden i de kommende år. Microsoft medvirker med deres Microsoft Surface til at modne markedet, og det forventes, at konkurrenter til denne løsning som Fujitsu, HP og IBM vil være de mest oplagte købere inden for 1 til 2 år. Caramba Imaging er også baseret på vores kontor i København og tilbyder en avanceret billedoptimeringsservice. Carambas service er udviklet til store forlag samt andre virksomheder, der stiller krav til høj og konsistent billedkvalitet. For eksempel bruger Aller Media, den førende udgiver af magasiner og ugeblade i Norden, Caramba på alle sine 44 udgivelser hver måned og har derigennem sparet et stort årligt millionbeløb i produktionen. ECT investerede i Caramba i starten af 2009. Siden er løsningen gjort skalerbar, væsentligt mere brugervenlig og leveres nu som en service via internettet. På det seneste har man fået flere nye store kunder, herunder JP Politikens Hus og magasinet The Spectator i England. I 2011 udbygges det engelske marked i samarbejde med en række eksperter fra ECT's netværk. Exit-horisonten for Caramba er 2 til 3 år, og oplagte købere er firmaer, som står stærkt i medieindustrien, herunder eksempelvis Agfa, Fuji og Adobe. ECT har i slutningen af 2010 gennemført sin fjerde investering, som samtidig er den første investering i ECT's anden fond. Denne investering er i selskabet Hens Tilbud. Der er en internetservice, som bringer seriøse kunder og relevante fagfolk sammen. Selskabet er blandt de førende på det såkaldte Request for Quotation Market, som spås at overtage det milliardstore marked for annoncering i fagbøger og lokalaviser.